Nå, den lille snasko var så ked af det. Nå, vent nu bare lidt, skal han se lidt snuten så, så vent lidt, skal han have sin flaske. Se her får han den. Næh, goddag, min lille pige. Må jeg sætte lidt her ved siden af dig på bænken? Næh, hvor det dog er et yndigt syn. Se, hvor det smager ham. Andreas er sådan et venligt barn. Næh, tænk, hedder han Andreas. Det er et yndigt navn. Det er ligesom min kontorchef. Men hvad hedder så den anden lille? Den anden? Ja, den lille søster. Eller er det måske en lille bror? Au, hvor kan de vide, Andreas har en søster? Jamen, det kan jeg jo da se. Hvad hedder så lille søster? Fiola. Åh, Fiola, det er også et yndigt navn. Er det dine søskende? Nej, det er fruens. Nå, så er du barnepige. Formiddags. Men fruen vil gerne af med Andreas, og så tager jeg ham med, når jeg skal på Grøntorvet. Næ, tænk, har du været på Grøntorvet? Var det dig? Ja, vi er fruens forældre til middag i dag. Ved de, hvad de skal have? Nej. De skal have delegeret suppe, og så skal de have høns i combination og kaldesteg. Åh, kaldesteg med høj ris, hva? Og rislavement. Nå, det er du da glad for, hva'? Fru Jerik, noget af. Jeg er bare for mig det. Nå, det er synd for dig, min lille pige. Nu skal du se, her har du 25 øre, fordi du er så sød og rar ved de små søskende. Nå, skal lille Fiola nu ikke have flasken lidt? Ah, Fiola er da vendt fra for længe siden. Så, det var da mærkeligt, når hun ikke er ældre. Det må nok sige. Hun er lige så gammel som mig. Jamen, det er da umuligt. Det ser hun jo slet ikke ud til. Hun går til præsten. Hun skal stå til påske. Næh, jeg ved du hvad, der er ganske vist længe til påske, men alligevel, nu sidder du og lyver for mig. Det går vel ikke nok. Vil du nu værsgo at give Fiola flasken? Kan de nære dem? Andreas skal have det hele. Jamen, det er da for galt, din uværdige tøs. Skal han ligge og bælle i sig, når lille søster er sulten? Er vi rigtig rask? Fiola får da lige så mange surbrød, hun bare vil have med agurker på. Jamen, er du fra forstanden, tøs? Giver du et spædbarn af agurker? Vil du nu værsgo at give hende flasken? Kan de nære dem? Andreas ikke med dig nu. Gør du forskel på børnene, din infame tøs? Det skal jeg sige til din frue. Vil de ikke rende og hoppe, hvad? Ja, er du oven i købet, uforskammet? Jeg melder dig til politiet for børnemishandling. De må have fære på hjernen. Det er da for galt. Vil du nu give Fiola flasken, ved du det? Hvad søren skal Fiola med flasken, og som at hun får skibsøl ved det? Skibsøl? Jamen, det er jo oprørende. Vil du forgifte et nyfødt barn med skibsøl? Det, vil du nu komme her og se, nu sover drengen, så kan du vel give Fiola resten af mælken. Tror de Fiola passer, når som at hun er 14 år? Du ved da ikke, bilde mig ind, at det barn der er 14 år. Andreas, nej, han er kun 6 måneder. Ja, ja, men så den anden lille. Hvad for en anden? Den anden lille der, lille stakkels Fiola, som du er ved at sulte ihjel. Fiola er 14 år og går i Bosmans Reds. Jamen, hvem er så det der? Det har jeg jo sagt dem. Det er Andreas. Ja, Andreas, jamen den anden lille der ved siden af, den der ved siden af. Er det der ikke lille Fiola? Nej, det er melonen, som vi skal have til dessert.